I dag skal vi snakke om laserterapi. Når det kommer til terapeutisk laser, så findes der som udgangspunkt to forskellige klasser. Low-level laser therapy og high-intensity laser therapy. Det vi kommer til at snakke om i det her afsnit er high-intensity laser, fordi det er det, jeg bruger i min daglige praksis. Laserbehandling er et værktøj, som altid bruges i samarbejde med andre behandlingstyper. Behandlingen fungerer ved at påvirke kemien i kroppens celler, og det har vist sig at være en effektiv behandling mod smerter på mange, mange forskellige områder, og specielt hvis det kombineres med styrke- eller stabilitetstræning. Selve behandlingen er som udgangspunkt smertefri, men der kan dog udvikles en ret kraftig varme ved nogle typer laserbehandling. Det kræver også, at både terapeuten og patienten bærer beskyttelsesbriller for at beskytte øjnene. Hvis du er interesseret i at høre mere om laserbehandling, eller står og mangler en sportsfys og har lyst til at starte et forløb hos mig, så finder du som altid alle de oplysninger, du har brug for, lige hernede under videoen. I næste afsnit skal vi snakke om ultralydsscanning. Vi ses.